Mark, du fik en specialist til at se på dit håndled i går. Fortæl os, hvad der kom ud af det. Ja, de kiggede bare på det, og vi har så kommet frem til, at det er bedst at vente til Asian-turneringer med at gå i gang, så den lige får en 2,5 uges pause. Ja. Kan du forklare, hvad der er galt med det? Jeg har bare noget væske derinde, som giver en lille smule problemer, som lige skal af vejen. Så det burde ikke være noget langvarigt, det er bare et lille tilbagefald. Er det sådan forstået, at det er for at sikre dig på længere sigt, at du gør det her, eller er det noget umiddelbart? Ja, men altså jeg spillede med det sidste uge, og jeg har nogle begrænsninger i, hvordan jeg vil spille, så jeg kan ikke rigtig spille med om de sjove placeringer i top 10 og sådan noget. Jeg kan godt klare cuttet, men jeg kan ikke rigtig spille med helt op, hvor man skal kunne slå et højt draw for eksempel, eller et langt drive, hvor jeg bliver nødt til at holde lidt igen. Så det bliver ikke værre af at spille, men det bliver heller ikke bedre. Og vi kommer ind i en stretch, hvor hvis jeg havde spillet de her 2, så ville jeg kun have haft 1 dags pause, inden vi tager til Asien, hvor det måske er lidt sværere at få noget hjælp via fysioterapeuterne og forskellige ting. Så jeg har snakket med dem, og vi fik lavet en MR-scanning, hvor der viste, at der er noget væske derinde. Og det er bare bedst at give den lidt pause, så jeg kommer tilbage og er 90%, 100% klar til at spille i Asien. Så det er altså her Andalusia, så Marokko og så Masters-ugen, og så skulle du være klar derefter? Ja, jeg tager også Masters fri. Ja. Og så 3 uger fri før i Asien, ja. Okay, vi glæder os til Malaysia så? Ja, jamen jeg glæder mig også meget. Det bliver godt at kunne komme ud og håbe på, at jeg kan træne en masse op til turneringen og kunne slå fuldt til den. Ja. Du gjorde det godt ude i varmen sidste gang? Ja, lige præcis. Det kan være, at håndled har godt af det. Det satser vi på. Tak skal du have. Tak.